velkommen til den her video. Det er med Lou igen, og den her gang skal jeg smage slik og over halvdelen af surt af det. Ja. Ja, lad os komme i gang. Du trækker noget. Den her. Ja, hvorfor har vi den? Ting-tanger. Ting-tang. Smuldrer herinde i. Ja, det tror jeg også. Det er egentlig heldigt, fordi vi ikke giver os over indenfor. Så vi er lige inde i et telt. Ej, undskyld. Kom. Hvad laver du? Jeg kommer til at spise en dag. Jamen, jeg har ikke spist noget af det. Kom nu. Hvad med det? 3, 2, 1. Og kan I sige, vi kan starte fra 1 til 5. Nå ja. Ja. Den er så stærk, den er rende. Sur. Nej, vi skal lige sige, hvad vi giver. Jeg tror, jeg giver den her en 3'er. Ja. Den var ikke helt god. Giver du ikke også? Det er Lukas. Sådan er det. Ja, okay. Nej, dem tager jeg til sidst. Så er de her sorte stjerner. Ja. Dem her. Dem tror jeg kender. De er lidt sure. Ja, de er ret sure. 3, 2, 1 nu. Ja. Okay, jeg elsker bare det her. Det er godt. Det smager. Jeg vil lige det næste. Det smager af et stykke lakrids. Du har proppet et glas. Blendet det. Proppet saltvand i. Hvad fanden er det lige, han taler om lige nu? Hvad fanden taler du om nu, hvis du smager på det her? Det slik. Det smager godt. En halv. Altså, ved du hvad? Der giver jeg kraftigt med en 4. 4. Ja. Jeg synes, det smager godt. Ja. Ja, det er ikke. Jeg vil sådan en... Nej, bolden er den. Nej, det er ikke. Jeg har sådan noget her. Vi spiser lige bare. Jeg spoler bare. Jeg kalder den nogle gange en gul fjernbetjening. Meget godt. Hvad? Tænk aften. Ja. Der er den her lakridsdingen. 4. Hvad giver du den? En halv. 3, 2, 1 nu. Den Mamma. går. Slik, appelsin. Fuck. 3. Baba. Slik. Slik smager slik. Kommer aldrig til. Bare med appelsin i. Gul. 3. Og Nimbus. 2,5. Den næste, det er Nimbus ind. sådan nogle stjerner igen her. Bare nogle røde nogle her. Nimbus går igennem. Ja, De der det er vores udenpå, hund. og så... Eller det er hans hund. Fordi vi sover sammen. Ja. Nu? Elfen. Sådan en nu. Nå. Den smager Kunstig. ja. Kunstig overbær med salt. Ja, undskyld. Kameraet ventede lige. Det var nemmest at kravle bagved. Nej, nu faldt den anden specielle ting ned. Den første sidst. Næste. Smager godt. Jeg skal smage den her. Det smager pissegodt. Hvad skal det måtte være? Et eller andet, der er spist. Vi tager sådan en her. Det er den røde pomfrit. Gul. Den hed faktisk sur kanon. Er I klar? Den hed sur 3, kanon. 2, 1. Oh. Gul! Fucking dårligt. Ikke bil. Ej! Og for helvede mit øre. Nimbus. Fuck, det er hårdt. Fy for helvede. Fuck, det smager dårligt. Skal I lige se noget? Ja. Skal I ikke lige se noget? Nu kommer Nimbus ind. Ja. Ja. Nimbus sådan søger lige det hele. Hey! Jeg elsker kameraet. Ja. Og selfie-stangen. Ja. Det er okay. Hvor er den? Jeg stjæler den lige fra dig. Ja, nu vælger jeg nu. Ja. Fuck, det var dårligt. Kom nu ind. Fuck. Jeg tror, jeg giver den her 1. Jeg giver den en kvart. Kun. Ja. Det smager fandme heller ikke særlig godt. Nej.
Og nu har han sådan nogle her igen. Det er en sur pomfrit. Ja. 3, 2, 1 nu. Nej. Kom nu. For helvede. Det var meget bedre end den anden. Jeg er fandme bedre den her. Nimbus. Men jeg er stadig ikke helt god. Så vil du ind, eller vil du ikke ind? Er det et ja? Nu har vi dem her. Nu tager vi dem her. Nej. Jo. Okay. Nu skal vi til sådan nogle lakridspiber. Jo. Vi venter lige med op. Jeg tror, jeg giver den her... Det har jeg jo sagt dengang, men jeg giver den. Nej, ikke den her. Det var de andre. Du gav en kvart. Jeg giver den her 2. Jeg er stadig ikke helt godt. 2,5. Nej. 1,5. Prøv lige vent, Lukas. Der er ikke rigtig nogen, der er kommet op på 5 endnu, men det kan være, der kommer. Det er det der. Vent nu med at komme i gang. Møgkrumme. Fyr. Sådan en der, man. Det ligner faktisk lidt slik. Det er det sgu også. Det er det sgu også. Lakrids, det smager godt. Så giver den her 4,5, som ja, det smager bare godt. Og husk, vi giver den 1 ud af 5. Så jeg tror 5 også, jeg giver den. Jeg ombestemmer mig 5. Fandme godt det her. I skal købe det, man. Først faktisk kun 4. Og hvis I sidder, det koster 4 kroner for en. Og hvis I sidder og bliver lidt slik, så henter bare noget slik. Ja. Og I skal ikke se den her mandagen lige før I skal spise. Nej. Det er dumt. Det næste, Så tager vi sådan nogle det er her. sådan nogle Minions bolsjer, man. For det er lækkert. Der er Minion i. Og der kommer en lille overraskelse til sidst. Yep. Og Lukas, der skal gøre noget. Dave, Så måske... 3, 2, 1. Jeg skal ikke. Nej. Appelsin og banansmag, den er... Må bare godt. Bam, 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 perfekt. Jeg synes ikke, du skal gøre det. Men okay. Ja. Skal du trykke den? Ja. Trykker den. Har du endnu? Wow. Fuck, de var hårdt. Også bare god. En sidste ting. Den giver jeg... Ja, den her giver jeg 4,5. Den her giver jeg også 4, fordi den var ret god. Så gør den her. Det her det er den sidste ting. Og der står Lukas ind i, for det er Fordi sådan, der bare det er hans navn. nu vender okay. Der står ikke Louis, men ja, kom nu. Lukas. Nu skal jeg ikke være fejl med det her bold. Nej. Nej, vent, jeg skal ikke have høj. Nej. Den kunne også gøre. Fire, 3, 2, 1. Smager bare. Nej, sådan. Hvad? Nej. Den her vil jeg også give 5. Sammen med den anden bolsje. Den gav 4. Jamen, nu giver jeg den 5. Tre giver jeg den. Okay. Kom til den specielle ting. Det er sådan en minion. Det er noget, han skal spise. Ja, vi skal spise. Jeg skal ikke. Men det er sådan en eller anden. Jeg vandt den i form. Den er smuk. Åh, for helvede. Jeg vandt den i form. Det der. En af mine venner gjorde. Den fik jeg. De sagde, at det kun var en lommelygte, som lysende minion. Det kan jeg ikke se. Det gør jeg ikke engang. Men det gør den. Og så viste de så ikke engang, at der var et eller andet inde i. Det var vi. Det er jo slik. Det skal smage. Så nu.
Okay. Jeg tror, det er et eller andet fagets pis. Den er fandme hård. Smager det godt? Er det slik? Ja. Kan det smage? Ja. Jeg får også gøre det. Jeg gør kun det her for jeres skyld. Det smager af sukker. Det smager faktisk ikke særlig godt. Gør det? Fuck, det smager kunstigt. Ja, det er det også. Så, det var alt for den her video. Nej, jeg slirede resten. Nå, okay, han æder kraften med det hele æder med en ice. Så gør du det fandme også. Jeg kan helst lægge stangen inde i min lommelåg. Det kan jeg fandme godt forstå. Så har du også bare det. Den æder bare bagefter. Kom nu. Den er hård. Den er hård. Jamen, du skal æde en bid mere. Okay, nu skal vi... Må jeg lave om? Ja. Vi ses i næste video. Måske... jeg kommer sikkert med i en eller anden video igen, ikke også? Ja, husk at like, abonnere på Lukas' kanal. Ses!